Virksomhedsresumé. Firmaet YBAH blev stiftet i København den 19. maj 2025. Det er registreret under ikke-finansielle holdingselskaber. Selskabskapitalen er registreret som 20.000 danske kroner. Lige siden firmaet blev stiftet den 19. maj 2025 og frem til i dag, har de ikke aflagt nogen regnskaber, og der er heller ikke registreret nogen fast revisor. De har pt. ikke konstitueret nogen bestyrelse, men i direktionen sidder Youssef Bilal Abdul Hadi sammen med Malek Ahmad Abdul Hadi. De to er noteret som ejere af firmaet YBAH. Direktør Youssef Bilal Abdul Hadi har hjemmeadresse i Dubai. Firmaet YBAH ejer desuden EnergiX, som de stiftede den 23. maj 2025. Som firmaet YBAH har det fulde ejerskab over. Firmaet EnergiX er stiftet som et anpartsselskab under branchen, anden handel med elektricitet. Og det er Youssef Bilal Abdul Hadi, der indtræder som direktør i EnergiX. Firmaet EnergiX selskabskapital er ligesom firmaet YBAH registreret som 20.000 danske kroner. Det nyopstartede EnergiX har ligesom firmaet YBAH heller ikke aflagt nogen regnskaber fra den 23. maj 2025 og frem til i dag, og de har heller ikke registreret nogen fast revisor. Youssef Bilal Abdul Hadi har også stået bag andre firmaer, som er blevet tvangsopløst på grund af gæld. De firmaer har ligesom firmaet YBAH og EnergiX heller ikke aflagt nogen regnskaber. Der begynder efterhånden at danne sig et meget kendt billede. Kan I huske sagen med ham, der tog røven på det danske skattevæsen og skjulte sig i Dubai? Det er ikke sikkert, det er det samme, der vil at ske her. Det eneste, der er helt sikkert, er, at EnergiX tjener kassen på at tage røven på deres kunder. Og hvor alle de penge bliver af, som de tjener, er der kun 2 personer, der vil. Sådanne snyder de med en mundtlig aftale per telefon. I næsten alle tilfælde på Trustpilot og på 180.dk er alle kunderne pludselig flyttet fra det elselskab, som de havde, til EnergiX, uden at de selv var opmærksomme på det. Og i de fleste tilfælde er det med den samme fremgangsmåde. Der er 2 fremgangsmåder, som jeg kender. Fremgangsmåde 1. En person ringer til jer. Han siger, at jeres nummer er blevet udtrukket i en konkurrence, og han begynder straks at snakke med jer om, hvad I har vundet. Det eneste, han bare ikke fortæller, er, at han optager samtalen. Samtalen blev optaget på denne måde. Sælgers stemme blev optaget i højre side, imens kundens stemme blev optaget i venstre side. På den måde kan han skille de 2 stemmer fra hinanden, når han skal lave en mundtlig aftale. Under hele samtalen prøver han hele tiden at få information, som han kan bruge senere. Det kan for eksempel være, når I siger ja, jeres fulde navn, e-mail samt adresse. På et tidspunkt siger sælger, I kan godt få jeres gevinst sat ind på jeres lønkonto, og inden man tænker over det, har man givet ham ens kontonummer. I taler måske lidt om vind og vejr, og I slutter af med at sige tak for samtalen og farvel. Nu har sælger alt, hvad han skal bruge til at lave en mundtlig aftale. Det foregår på denne måde. Sælgeren sætter sig ned og begynder at lave en mundtlig aftale ved hjælp af sin computer. Han laver den fuldstændig på samme måde som fremgangsmåde 2. Den eneste forskel er, at kunden ikke er til stede under optagelsen, derfor sørger han for, at der er et mellemrum, hver gang han stiller et spørgsmål. På den måde kan han selv sætte kundens talende ord ind, hvor han vil have det. Og på den måde laver han en mundtlig aftale, uden at kunden ved noget om det. Fremgangsmåde 2. En sælger ringer til dig fra EnergiX. Han fortæller dig, at han kan give dig et fantastisk godt tilbud på prisen per kilowatt-time. I snakker lidt sammen, og I finder ud af, at det er en super god pris. Du kan få ved at skifte over til EnergiX. Du giver sælger dit fulde navn, e-mail samt din adresse og den konto, hvor pengene skal trækkes fra. Når alle de personlige ting er på plads, siger sælgeren så til dig. Den sidste del af samtalen bliver optaget og gemt til brug for dokumentation, så du er sikker på, at du får, hvad jeg har lovet dig. Er det okay? Du siger ja. Han forklarer dig, hvad jeg er blevet enige om, og hver gang han stiller dig et spørgsmål, siger du ja. Ligesom i fremgangsmåde 1,
bliver denne optagelse også todelt. Altså at sælgers stemme bliver optaget i højre side, imens at kundens stemme bliver optaget i venstre side. På den måde kan han altid lave samtalen om, når kunden har lagt røret på. Når I så har sagt farvel, går sælger i gang med at lave om på den mundtlige aftale. Det kan være, at I i den originale samtale er blevet enige om en kilowatt-time pris på 1 krone og 10 øre. Den bliver nu til 1 krone og 99 øre plus moms og afgifter. På den måde kan sælger lave en mundtlig aftale, som det passer ham. Når kunden finder ud af, at prisen er højere end det, de har aftalt, henvender hun sig til EnergiX. Her sidder der en flink kontordame, der kan fortælle hende, at på den mundtlige aftaleoptagelse de har, er I blevet enige om en pris på 1 krone og 99 øre. EnergiX har en bindingsperiode på 6 måneder. Det vil sige, at EnergiX har 6 måneder, hvor de kan trække penge ud af de kunder, de har taget røven på med en mundtlig aftale. En mundtlig aftale, som de har fusket med, og en mundtlig aftale, som er bindende i 6 måneder. Og det, der virker mest utroligt, er, at EnergiX kun har en mundtlig aftale per telefon. De fleste andre selskaber bruger MitID til at tegne under på et abonnement. Bare ikke EnergiX, og hvorfor tror I? Det er svært for dem at fuske med kilowatt-time, hvis man skal underskrive MitID. Det er straks nemmere for dem at fuske med en mundtlig aftale over telefonen. Her kommer der en lydoptagelse af en mundtlig aftale, der er lavet imellem en kunde og EnergiX. I den første samtale har jeg valgt at klippe kunden ud, så det kun er sælgeren, der er tilbage. Og sidste del af samtalen, den bliver lige optaget og gemt til brug for dokumentation, og det er så du er sikker på, at du får nøjagtigt, hvad det er, jeg lover dig. Det er okay, ikke? Dejligt. Du skifter nu elaftale over til EnergiX. Hos os der får du en kvartalsvis låst fastpris på 1 krone og 99 øre, inklusive moms, plus dine skatter og afgifter. Dem kan vi ikke gøre særlig meget ved, og det er fordi de statslige afgifter, de er fastsat af staten, så dem kan man ikke gøre noget som helst ved. Så vil det være en standard oprettelse på 199, og så vil der være 0 kroner i abonnement hver måned og 6 måneders spænding. For at være helt sikker, så var dit navn. Nu prøver jeg at skifte kundens stemme ud med dyrelyde. Og sidste del af samtalen, den bliver lige optaget og gemt til brug for dokumentation, og det er så du er sikker på, at du får nøjagtigt, hvad det er, jeg lover dig. Det er okay, ikke? Dejligt. Du skifter nu elaftale over til EnergiX. Hos os der får du en kvartalsvis låst fastpris på 1 krone og 99 øre, inklusive moms, plus dine skatter og afgifter. Dem kan vi ikke gøre særlig meget ved, og det er fordi de statslige afgifter, de er fastsat af staten, så dem kan man ikke gøre noget som helst ved. Der er en standard oprettelse på 199, og så vil der være 0 kroner i abonnement hver måned og 6 måneders spænding. For at være helt sikker, så var dit navn. Som I sikkert har hørt, er der et tidspunkt, hvor sælgeren snakker om en fast pris på kilowatt-time. Den pris vil jeg nu lave om på. Der kommer her 3 forskellige eksempler efter hinanden. Du skifter nu elaftale over til EnergiX. Hos os der får du en kvartalsvis låst fastpris på 1 krone, inklusive moms, plus dine skatter og afgifter. Du skifter nu elaftale over til EnergiX. Hos os der får du en kvartalsvis låst fastpris på 1 krone og 99 øre, inklusive moms, plus dine skatter og afgifter. Du skifter nu elaftale over til EnergiX. Hos os der får du en kvartalsvis låst fastpris på 99 øre, inklusive moms, plus dine skatter og afgifter. Det er selvfølgelig vist lidt nemmere for sælgeren at lave om på prisen, end det er for mig. For jeg er nødt til at gå ind og klippe i lydfilmen. Det kan godt en gang imellem give nogle små klik. Men hvis det havde været sælgeren, så er det hans egen stemme, han lægger ind først, og derefter pålægger han den stemme, han har for kunden. Ifølge den danske lov er en mundtlig aftale lavet via telefonen lige så gyldig som en underskrift. Hvilket man godt kan undre sig over i dagens Danmark, med den nye teknik vi har fået. Som gør det meget nemmere at lave en falsk mundtlig underskrift for små midler. Jeg har forsøgt at fortælle her, hvordan en sælger nemt kan lave en falsk mundtlig aftale. Og hvor svært det er for kunden at bevise, at det som sælgeren har på optagelse ikke passer. Måske skulle det danske retssystem vælge at fjerne den telefoniske mundtlige aftale og i stedet lave den digitale. Det vil gøre det meget sværere for sælgeren at lave en falsk mundtlig aftale.
Men indtil det sker, må vi håbe, at systemet ser de mundtlige telefonaftaler efter i sømmene. I hvert fald ved jeg, at der er en del elselskaber, som bruger den digitale løsning i stedet for mundtlige aftaler. Denne lydfil må meget gerne deles. Det er vigtigt at fortælle, hvordan et elselskab systematisk kidnapper kunder og forlanger, at de skal betale en meget højere pris for den strøm, de køber, end hvad den normalt ville have kostet ved det gamle elselskab, de var i. Alle de informationer, som jeg har brugt her, har jeg fået på nettet. Derfor kan der godt være fejl i nogle af informationerne. Men man kan selv gå ind og søge på EnergiX på CVR-registret eller på profiler.dk ved at bruge deres CVR-nummer eller firmaets navn. Til slut vil jeg sige tak, fordi du lyttede til, hvad jeg havde at sige. Denne lydfil er lavet af Frank Hansen den 1.3.2026.